I den her video kan vi morfe os om til de vildeste bosser, og vi får også deres angreb. Og det kunne være virkelig fedt, hvis I lyst til at subscribe til min kanal. Vi har lige tilføjet nyt merch til vores kæmpe samling, og den her gang, der er det badge, tror jeg. Så skynd jeg få dem, der er link i beskrivelsen. Der er en village lige her, over jeg er og det er ret heldigt, fordi vi skal til Twilight Forest i den her video. Fordi der er jo en hel masse bosser, som I nok ved i Twilight Forest, og alle de bosser... Ja, dem kan vi faktisk lave os om til. Vi kan faktisk lave os om til. Lad os lige tjekke herinde. Okay, der er nogle ting her. Vi kan faktisk lave os om til alt det, som vi dræber. Altså alt det, som vi dræber. Også en villager, hvis vi skulle komme til at dræbe en villager. Det ved jeg ikke helt om det er nogen god idé. Men i hvert fald, det kan vi, hvis vi gør det. Og faktisk, så har jeg også en anden mod på her, som gør, at på se her, hvis vi skulle lidt op Prøv at se Emerald, man kan få Emerald gear. Og det er ret heldigt, fordi vi er i en village, hvor der er folk, der gerne vil have papir for Emeralds og sådan noget. Ikke? Så vi kunne måske gunpowder for Emerald. Okay, der er alt muligt godt her. Så jeg tænker faktisk, at inden vi smutter til The Twilight Forest, fordi alt hvad vi dræber og kul for emnet også. Okay, så er det måske en god idé lige at få en lille smule gear. Og det kan vi jo for eksempel gøre ved at få noget emnet gear. Så vi skal enten have gunpowder, papir, eller hvad var det, kul tror jeg også, der var en af dem, der solgte. Og så er der fisk og æbler. Der er i hvert fald en af dem, der har æbler. Så jeg tænker faktisk lige, at vi hugger en hel masse træer, og så håber vi bare på, at der er nogle æbler, der vil spawn ned her. Og den måde, man kommer til Twilight Forest, det er jo selvfølgelig ved, at man tager en diamond og kaster ned i en pøl med vand, som er omringet af blomster. Og, oh, vil se? Vi kan nu lave os om til en ko. Jeg havde lige glemt det. Jeg har faktisk lige glemt det en lille kort til kun. Så hvis jeg gør sådan her. Hvordan er så sådan der. Yep. Vi laver os om til en ko. Vi er nu officielt en ko. Og prøv lige at se. Vi har desværre ikke super meget liv. Fordi vi er en ko. Og vi er også lidt mindre. Så det er selvfølgelig lidt nederen. Så udenbart. Ikke det fedeste at være en ko. nu kan vi også være en gris Men jeg tror egentlig at øh, Menneske lige for nu Det er nok sådan det fedeste at være, tænker jeg Så jeg tænker at vi laver os om til et menneske igen Bare sådan så vi øh, Bare sådan så vi har mest liv og er højere Men lad os prøve at se Ja, der er æbler, der er i hvert fald et æbler, der er i hvert fald to æbler Okay, vi har fået, der er i hvert fald tre æbler Okay, der er noget, det er godt der. Der er lidt æbler rundt omkring, vi skal også lige have nogle blomster Er det dig der sælger æbler? Eller køber æbler, sådan her Okay, så kan vi i hvert fald få en emerald indtil videre. Oh, og nu er han gået videre. Cooked fish, æbler, beetroot, det var der også før. Så er der fire, 54 seeds og en poisonous potato. Okay, kun en poisonous potato. Men vi skal jo faktisk ned under jorden, og det skal vi af to grunde. Den ene er, ja, vi skal have noget kul, så vi kan få nogle flere emeralds. Og den anden er, åh, oh, halløj. Vi skal også have diamonds. Vi skal også have diamonds, fordi... Eller vi skal faktisk bare have en diamond. Men vi kan også lave os om til en zombie. Har zombier meget liv? Lad os prøve at tjekke her. Vi kan lave os om til en zombie. Øh, sådan der zombie. Åh, oh, se, så står der ting ude foran den. Okay. Okay, nu har jeg skaffet 32 kul. Så hvis vi lige finder... Wow, han går hurtigt. Er det meningen, at vi går så hurtigt? Åh, oh, what? Nej, no, nej, no, nej, no, nej. No, no. What? Okay, nu kan vi morph. Nu kan vi i hvert fald morph om til en kylling. Og det er også super fedt Problemet er, at det er nat, og jeg skal finde mine villagers, inden de, uh, inden de alle sammen er døde Inden de alle sammen er døde, hej Jeg skal bare finde dem som, dem som trader her over uh, var, du en af dem, der tradede gode ting? Poisonous, dem har vi ikke nogen af NEJ NEJ Der han dræbt en De dræbte en af min villagers Åh, oh, der var du Jeg troede lige, du var død To emeralds har vi nu Okay, så tror jeg, at du Du vil jo så gå ja, altså nu, nu hvad øh, var den. Vi skal bruge 36 Rotten Flesh. Det har vi ikke helt endnu. Men hvad har du givet? 8 Iron. Okay, men 8 Iron for en Emerald. Okay, det er måske også lige lovligt dyrt. For vi har jo herinde, der har vi noget, som vi kan smelte noget jern. Og det er jo meget godt, fordi så kan vi jo faktisk få... A reusable enderpearl that carries you den skulle jeg da have haft fra starten af. Den er da mega god, den her. Hvad, hvad, tænker du på at gøre? Okay, vores iron er færdig. Jeg tænker, vi laver en iron økse. Og så laver vi nok en iron chestplate. Ja. Og så har vi to emeralds, ting. Vi kunne lave et emerald svær. Og oh, vi skal også have dræbt en spider. Vi skal have dræbt en spider. Og oh, det var ikke mig, der dræbte den der spider. Så tæller det ikke sådan der. Nu kan vi lave os om til en spider, og så kan vi jo kravle op af væg og sådan noget. Skal vi lige prøve det? Skal vi lige prøve det? Okay, øh, spider her. Spider. Op og væk Op og væk Op og væk Op væk Vi gemmer os herinde vi har, vi har, ikke super meget liv Så det ved jeg ikke helt om det super godt Men vi kan i hvert op af ting ikke? Nu er vi en Men ved du hvad Vi skal nok være os selv Tænker jeg Fordi at ellers så øh, ellers så har vi ikke super meget liv Nu har jeg simpelthen Farmet virkelig meget Og jeg har fået over en stack kul Tre diamonds Og noget jern Så hvis vi lige lægger jernet ind her Vi har fået tre diamonds Det er perfekt og så har vi fået en hel masse kul, så det vil sige, hvis jeg kan finde ham der manden, som, øh, som sælger. Ja, der er du. Bum. Så tænker jeg lige, at vi skal have nogle flere emeralds. Og oh, vi kan lige præcis ikke, men vi har fået fire emeralds nu, ikke? Og det er meget godt. Laver, bliver du, øh, laver du et eller andet, laver du om igen, eller? Du laver ikke mere op. Færre nok. Vi har fald fået fire emeralds. Så vi kan da i hvert fald få emerald boots. Men på den anden side, vi kunne også lave en emerald økse. Kan man ikke det? Den skader 9. Okay, den der skader også 9. Den er ikke super duper god. Jeg tænker, at vi siger, vi siger i hvert fald emeralds sko. Det er det, vi gør. Emerald sko er givet. Og så tænker jeg, at nu skal vi faktisk til Twilight Forest. Fordi det, det er det, det hele handler om, ikke? Så hvis vi laver... Hvis vi gør det her, hvis jeg husker rigtigt, er det i hvert fald sådan her, man gør det. Man laver en lille, en lille firkantet ting. Putter vand her. Putter endnu mere vand her. Har en hel masse blomster. Det er lige meget af nogle blomster, tror jeg. Vi lægger bare en hel masse blomster rundt om. Og den der skal måske være der. Og så kaster vi en diamond ned. Yes. Der er noget, der brænder. Der er noget, der brænder. Det, bliver uh, det bliver nice tak herfra. Sådan der. Men den virker nu. Nu kan vi komme til Twilight Forest. Men inden vi gør det, skal vi måske lige have fuld gear. Og det tror jeg, vi får sådan der. Nu har vi fuld gear. Og så tænker jeg, at vi tager de her ovne med. Bare for en sikkerheds skyld. Så tror jeg, vi er klar til at smutte til Twilight Forest. Vi har ikke så meget mad. Vi har to mad her. Men vi har selvfølgelig over en stack potatoes. Det er ellers nogle vilde trades, de har. Infinity har den her. Og den her, på se. Power 4. Hvad har du? Den her. Magnet. Jeg har lige høstet alle deres farm, og det skal jeg bruge, fordi den her har faktisk 54 seats for en af dem her. Det er altså meget godt. Og samtidig så får vi også 18 weed her, så vi kan, så vi kan lave noget mere mad over ham der Og hvordan er du kommet op på taget? Hvad er det her for en mærkelig by? Jeg smutter snart for den her by. 11 mushrooms, 10 mushrooms. Hvor jeg gider altså ikke vente mere på det her. Vi smutter til The Twilight Forest nu. Vi ses alle sammen. Så er vi spawnet ind. Og nu er det bare at vi skal finde den første boss, som er nakkerbossen Og hvis vi Der er en flammus, Der er en flammus, kan jeg dræbe den flammus og så blive til den? Come on Ja! Okay, okay, okay Øh uh, Men hvordan gør vi? Vi skal op til den der Come on Come on, kan vi ikke flyve? Jo! Eller Eller nej Eller h Hvordan virker det her? Hvordan Jo Nej Jeg ved ikke, hvordan det her virker Det er ikke ligesom kreativ flyvning hvis jeg dobbelttrykker, så hop, så dobbelthopper jeg. Whoop. Whoop. Men det, men, det er ikke mere end det. Så jeg skal sådan dobbelthoppe stille og roligt. Okay. Uh, det ved jeg ikke helt meget godt det her. Okay, det kunne være super fedt, hvis vi fandt noget, som var bedre end den her til at flyve. Fordi den er sådan en, den er som, man skal sådan... Man skal lige time det, inden den lander, så man ikke bare splatter helt ud. Men vi har fået sådan et magic map her. Og prøv lige se her. Hvis jeg højre klikker på den. Prøv lige se. Så står der nede i bunden. Kan man se det her, hvis jeg nu fjerner den her? Ja, så den lidt større. Så kan vi se her, hvor de forskellige boss'er er, og Naga-bossen. Ja, den er jo bare lige frem, og så er der bare også en boss deroppe. Men I kender jo selvfølgelig The Trailer for hvis I har set min Brain sæson 2, eller bare et eller andet nogensinde. Så, så ved I måske godt, hvordan det her fungerer. Og det er jo, at øh, du kan kun komme ind til, til én boss, hvis du har klaret boss'en før det. Så lad os egentlig bare lige hurtigt. Åh! Oh. Ja, den skal vi blive til. Og den her. Åh, oh, den der. Kom her, kom her, kom her, kom her, Nej, den, de smutter Kom tilbage Okay, æren har vi dræbt Hur, uh, oh, oh, nej, kom, nej Okay, vi kan ikke dræbe den Den gider ikke dø Men det kunne være fedt at dræbe alt muligt andet, fordi Okay, måske slår de, måske slår de igen Og det vil jeg ikke have Det kan være, at vi måske lige skal slappe lidt af med det her Fordi at, uh, ja, vi, vi er jo ikke helt så stærke Vi har tre liv Kom on, kan du lige dø Kom tilbage Vi har dræbt den Åh, oh, et får. Men herinde ligger Naga boss oh, han er spawnet han er spawnet Lad os egentlig bare lige hurtigt skifte over til en anden en uh, Hvad for en vil vi gerne være? Hvad vil vi gerne være at dræbe bossen med? Vi vil gerne være en big horn sheep Har vi meget liv? Det eneste jeg, jeg, jeg tænker på det er at vi har meget liv ha! Ha! Vi har ikke meget liv Åh oh, det er os der gør det der, er det os? Det er os der gør det der, er det ikke? Ej hvor sejt, det kan den her åbenbart okay, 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 vi vil nok gerne være Vi vil nok gerne være wild deer Har den mere liv? Har den mere liv? Den er overhovedet ikke mere liv, godt uh, vi, er, vi er os selv, vi er os selv i den her kamp Så har vi meget liv, jeg kunne godt tænke mig At have rigtig meget liv, så det kunne være fedt Øh, uh, okay, okay, hvordan gør vi det her Godt, uh, vi, vi okay Nej, den er ud, den er ud Kan nakkerbossen godt komme ud Det troede jeg ikke den kunne, okay, den er der Den er der, nakker, det er fint Vi hygger herinde, vi skal have Dræbt nakkerbossen på en eller anden måde Og som ikke involverer at vi dør Det kunne, det kunne være super fedt så hvis vi lige gør sådan her Du vil meget gerne dræbe mig, kan jeg se Men det får du ikke lov til Jeg skal lige hurtigt, jeg skal lige hurtigt give op Og så gør vi sådan her Vi laver en bro ind Og så skal den dø Hvordan dræber vi den? Hvordan? Vi skal nok slå hovedet måske Jeg er lidt usikker på, hvordan man dræber den her nakkerbrot Men kan du være sød og Jeg ramte den, jeg ramte den Okay, den har mistet en lille bitte, smule jo. Det er ikke meget Den har mistet lidt Så vi bare lige venter på, og så kommer her Åh, oh, jeg ramte den igen Come on Ja, den er ramt Den er stille rullet, men den skader ikke så meget på mig Det er meget godt. Så hvis vi bare lige hurtigt kunne Åh, oh, come on Hvor er den henne? Okay, den, den løber Prøv at tænke, hvis vi kunne blive den der og, og få så meget liv som den der har Det kunne være vildt Så ville vi vil være OP Kom her, Naga boss Okay, okay, nu kan det godt være Nu kan det godt være, at vi slapper en lille smule af Vi slapper en lille smule af her Vi skal i hvert fald regen en lille smule liv Øh, uh, Naga, nakker Nej, den regener Den er lige ved at være død Den er så tæt på at være død Come on, Naga boss Kom nu Nej, hvad så? Hallo? Okay, det er lækker Det er lækker, men. vi er tilbage vi er tilbage, kom her nakkerboss Kom nu, kom nu, yes Vi har dræbt nakkerbossen Og det vi så nu kan gøre Det er, at vi kan gå ned her Og så kan vi finde nakkerbossen Er vi klar? Hå Oh police Police What, hvor vildt Okay, vi er nu nakkerbossen Den har jo sindssygt mange hjerter Det er jo vildt Okay, godt nok Det er fedt det her Vi er nu op Vi er en op slange, der bare kan rende rundt Kan vi noget med vores hale? Ej, det ser virkelig cool ud, når man, når man render rundt her. Brr. Okay, vi skal, vi skal ud og dræbe noget. Eller jeg ved ikke, om vi skal ud og dræbe noget, for jeg tror ikke engang, vi er stærke. Jeg tror bare, vi har mere liv. Hej, lille kylling. Ja, ja, er vi egentlig stærke? Det kunne være lidt sjovt at tjekke. Okay, den her. Kan vi dræbe den her på et slag, hvis vi ikke er nakker? Det aner jeg ikke. Vi kan i hvert fald dræbe den på et slag nu, ikke? Og det er det, det, der tæller. Og det vi så nu skal, det er, at vi skal prøve at finde det næste sted, hvor den næste boss er. Hvor mange, hjerte, hvor mange rækker hjerter det der? Det er lige præcis 10 rækker hjerter. Yep. 10 rækker hjerter er det, vi har lige nu. Prøv at se. Her. Det er den der, der er lige der. Det er den her boss, der er deroppe. litch et eller andet. Jeg tror, det er den, vi skal dræbe. Kan vi dræbe den som en nakkerboss? Kan vi dræbe en boss som en anden boss? Se det er et godt spørgsmål, som jeg har lyst til at vide. Okay, et sted er der, men der er faktisk også noget andet, og jeg har fundet ud af noget. Du skal ikke skifte over til en flagermus, efter du har været en nakker. Så crasher spillet. Det er sket måske et par gange for mig. Yep. Uh, yep. Jeg tror, der er nogle problemer. Jeg skal nemlig se her, om der er specielle mennesker, som man kan morfe sig om til. Så hvis jeg morfer mig om til en, en nu. Come on, flyv alt, hvor du kan, flowermus. Er der så specielle mennesker heroppe, for som, som vi måske kan morfe om til? Og hvis det ikke er, så kan vi altid bare flyve deroppe, ikke? Er der ikke nogen svampemænd? Jeg ved ikke om der er svampe, men jeg skal virkelig spamme den her meget for at komme op Den her flagmus er ikke den bedste til at flyve Men det er også fair nok, Dræb vi ikke en fugl på et tidspunkt? Lad os lige hurtigt, lad os lige hurtigt ikke dø uh, vi går ned her Dræb vi ikke en fugl? Lad os lige prøve at tjekke Øh, uh, forest, squirrel, og vi har ikke dræbt nogen fugl Okay, fair nok. vi har ikke dræbt nogen fugl, vi, vi, vi fortsætter Vi fortsætter som vi gør Vi er nu her og jeg tænker, at vi skal prøve at dræbe Jeg kan spise noget mad, det vil jeg faktisk helst ikke gøre lige nu Jeg tænker, at vi skal prøve at dræbe den her boss som en naga -boss. Så hvis vi lige hurtigt lander et eller andet sted, vi gerne vil For eksempel lige her, ikke? vi lander lige her Stille og roligt, så laver vi os lige først om til os selv, så vi ikke crasher spillet endnu en gang Og så skal vi egentlig bare minus ind et eller andet sted Måske skal vi lige have noget mad først og fuld mad. Okay, vi mangler lidt mad faktisk, nu når jeg tænker over det. Åh, oh, men det her nakkeskæve, det kan vi bruge til at lave armor. Fire protection Normal protection Jeg ved ikke om man overhovedet får protection på det Lad os lige prøve at tjekke her Hvis jeg laver sådan her Så får jeg protection 3 Og hvis jeg laver chestplate Så får jeg fire protection øh, Jamen jeg vil da gerne have protection 3 Der er 6 armor Og 1,5 armor toughness Den er 5 armor Okay så den, den, er meget bedre Vi har fået nogle bedre bukser Ej hvor godt Okay er, så nu de her bare i gang med Stille og roligt at cook Øh vi kan lige sætte den her op og så står vi her som en, ikke en nakker, men som med, med nakker trofæet på os. Vi kan også lave os om til bossen. Det tror jeg faktisk godt, vi kan gøre nu, ikke? Så hvis jeg gør sådan her, så tror jeg ikke, der sker noget. Hvis jeg laver mig om til nakker. Nej, det så meget Det så meget og vi har meget liv. Det er godt det her. Det er rigtig godt det her. Vi har lidt mad. Jeg tror, at det her faktisk er fint nok. Så smutter vi, og vi skal finde bossen her, som vi også så kan lave os om til bagefter. Det kunne være lidt cool, ikke? Okay, en af et problem, uh, det er, vi er ret kæmpe. Altså vi er, ret, vi er ret kæmpe Så vi skal altid grave sådan kæmpe store øh, indgange Hver gang vi skal ind, når vi er nakken Er det en god ting? Er det ikke bossen der? Try that lidt, jo! Dø! Det er noget med, at vi skal, vi skal returnere dens, øh, Vi skal Den øh, de der Dem skal vi returnere tilbage i hovedet på den Før det, før det rigtig virker Så lige nu så er vi egentlig bare nakken, der har meget liv Og se! De mistede skjold! De mistede skjold! Okay, det er godt. Det er godt. Kom on. Sådan der. Hun mistede skjold mere. Det er rigtig godt. Men så nakken kan ikke rigtig bruges lige nu Udover at den har sindssygt meget liv så Hvis jeg bare lige Hvis jeg bare lige skal have den her Come on Skyde ind din enderbøl Der Og okay vi skyder den ikke tilbage Sådan der Den er kun en Den er ved at dø Åh, oh, det går der Det går der Okay de der skyder den ikke Så når, så når den laver de der blå der Og så Come on Skyde din enderbøl Sådan der Bum vi, vi har, vi har, øh, fået skjoldet væk fra den Skjoldet væk fra den Dø med jer Okay jeg skal også lige prøve at være nogle af de her zombie her Så vi skal også lige dræbe en af zombierne Bare en af dem Come on Vi skal bare dræbe en af zombierne Sådan der, nu kan vi blive til den der zombie Så nu skal vi bare dræbe den her Twilight Lich Og vi har mega meget liv Vi kan slet ikke dø Altså vi kan slet ikke dø Det er vildt det her Vi har Og vi, vi, har... vi ville have været døde sådan fire gange Hvis vi ikke havde været den her nakke, Fordi der er godt nok meget øh... Der er godt nok meget liv vi mister Men Vi dræbte den nu Vi dræbte den her Og Scepter of fortification Ja Og så Jeg, jeg bevæger mig mens det, det er lidt irriterende Fire protection Vi skal ikke rigtig bruge det der Kom on, okay, er der noget godt her? Fire protection 5 fire... oh protection 4 Okay, vi beholder i hvert fald den, ikke? Men, og måske også trofæet Det kunne også være meget hyggeligt at få 4 enderbøger, eller ikke dumt, jeg kan ikke engang komme ind til det der trofæ uh, vi stiller os her Sådan der, twilight trophy Okay, jeg tænker vi starter med lige at lave os om til os selv Bare sådan så vi ikke crasher spillet Og det der, synes jeg heller ikke vi taler om igen Men, nu kan vi Faktisk bruge vores enderbøger Hvor kom vi fra? Vi kom derop fra Weep, bup, yes, og Så lad os finde den, hvor er den hen Der, Twilight Lich Okay, vi får noget mere liv Vi får mere liv Okay, det, det er ikke så meget Vi mangler lidt liv nu, ikke, men Vi er Twilight Lich Okay, jeg ved ikke helt, hvad den kan Den kan ikke flyve Den har nogle partikler over sig Kan den kaste med noget Eller jeg, jeg, ved det ikke. Jeg er lidt usikker på, hvad den her kan. kan jeg, hvis jeg holder ikke noget i hånden. Nej, en fesen hånd. <laughs> Og oh, det er sådan en skelet hånd. Okay, jeg ved ikke helt, hvad den der kan. Jeg er lidt usikker. Den er, den er ikke sådan det bedste i verden. Vi kan i hvert fald kaste en ender på, ikke? For det kan den her jo. Whee! så håber vi, at den lander et eller andet godt sted. Men, men ud over det, ikke? Så det her, det er en ret fesen boss, vil jeg lige være den første at sige. Altså, den, den, er, den er da sej nok, ikke? Men den kan jo ikke noget Så var nakken altså lidt federe Men ved I hvad Jeg tror faktisk At jeg vil slutte videoen af her Jeg håber virkelig At I har nødt nytten Hvis I har Må jeg så meget gerne smide et like Og subscribe til min kanal Og så er der sikkert altså at sige Inden vi ses til næste video Ej